Hej og velkommen til den tredje ud af tre kampe her i FIFA 16, nu hvor det lige er kommet. Den første kamp den endte jo som bekendt 1-0 til Stirling, ufortjent. Anden kamp den endte 2-1 til mig, velfortjent. Og den tredje kamp nu, det bliver den afgørende kamp. Vi spiller ikke med udbanemål eller noget, så der er ikke noget pis der. Overhovedet ikke, det er bare... Det er enten eller, det er wins og losses, det er ren og skær på pointene. Det er straight to the business. Ellers, vi kan også blive enige om, hvis vi bliver udgørt, så tager vi den alfabetisk orden. Nej. Det er jo fordi min klub starter med B. Nej. Det gør den da, kan du sige. Det er der etableret den senest, eller undskyld, tidligst. Nej. Hvad ældst? Det er lige meget. Nej. Det er godt fedt, han skriver. Okay. Anyway, lad os tage i gang. Jeg tager den. Hvad for en trøje tager du? Tag den sådan. Jeg tager den her. Og jeg siger, at vi der hold Sissel op her, tror jeg. Ja, skal jeg. Fuck. Det var så der. Nu holder I kraft dem, muslerer. Du er ikke kaptajn, blev der sagt. Kan du så gå ikke? Du kan bare gå ud og ændre det ud i holdet. Ja, det gør jeg også konstant. Og jeg har gjort det konstant. Hvad siger Fenton? Han overholder bare ind i partikars. Lad os se, hvad holdet faktisk skal komme med. Selvfølgelig ikke nogen af ændringer. No. Igen er Winston Reed selvfølgelig tilbage i forsvaret. Yes. He's efter back there all the time. Efter han er udstået hans karantæne for første kamp af. Det er lige meget. Jo. Selvfølgelig er det første kamp, din store del. Hvem var det? Stadion Olympic. Okay. Jeg synes, det er utroligt, at du ikke opdager det før nu. Det er jeg ikke klar med. Jeg har lagt så tydeligt tryk på det, når jeg siger pick. Som jeg ikke må sige. Ordentligt. Stilling er ikke glad for, at jeg siger sådan noget. Det er sødt for ham. Nej, jeg er bare tak, Tone. Det er ikke noget med takt og tone at gøre. Ja, det er da. Det er tone i hvert fald. Har du set nogen af KSI's video? Ja, men vi er ikke KSI, har vi? Jeg har KSI på bænken. Ja, så vil du bringe ham på. Må jeg så godt sidde og sige pick? Nej. Fedt. Jeg starter med bolden. Ja, det kan jeg se. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvordan det bliver afgjort. Det kunne være meget fedt, at de skulle tage og lave cointos om det eller noget. Jeg synes, det var sådan en cointos, hvor du trykker... Ja, eller hvor dommeren så jeg bare ved, står... Det er sådan en total off-topic der, men det er faktisk i NFL-spillene, de EA laver. Der har du mulighed for at vælge cointos. Det er nice. Ikke, men der har du simpelthen cointos for, hvem man skal stille op med bolden, og hvem man ikke skal, hvem man skal modtage den osv. Jeg synes faktisk, det er ret fedt nok, at man kan se det. No, det er der. Jeg synes, det er ikke, men det er til for at stille sådan en lidt ekstra feature, og det er også i virkeligheden. Det kan man sige, om ikke andet, så kunne man bare lave det sådan, at det var, hvad hedder det, udebanehold altså var plat, eller whatever. Hjemmebane altså var kroner, og så var det bare, så man bare dommerne stod. Men i kontosten i NFL-spillene, der vælger du selv, hvilken du vil være. Ja, men altså, det er mest i stedet for, hvis folk de så ikke bliver enige om det, ved du også godt. Hvis du kan sidde og spille online, og så folk de nogle grille, jeg vil også være plat, og så skifter du over, og så skifter den anden, og så. Ja. Ja, så giver spillet, så bare spillet siger, at du har første ret i hjemmebane. Ja, det kan man også. Man kan lave det på mange sjove måder, men det burde ikke være svært at lave, kan man sige. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det er sat op på hvilken måde der er, som du er, hvis der er en, der ikke gider og skal være plat eller sådan noget. Det er godt nok plat, synes jeg. Bottom. Yes. Dårlige jokes er dårlige. No, you're bad. Stop. Det var fandme på stregen, det der det var. Kan du så... Kom ind. Tackling mange. Upside, eller hvad? Wow, shit. Upside, det var glad for. Ja. Jeg synes ikke, det er upside. Må jeg lige se den igen? Jeg så, det var Martin, der lige sagde, at that was not upside. Hej, au. Den er eddermænd. Før tiden, der hed det, at din overkrop skulle være fri af modstanderen. Det var den eddermænd, ikke der? Nej, jeg synes ikke, det var det. Modstanderen, eller ikke modstanderen, men din mand havde faktisk armen foran ham, vil sige, der er det. Ja, men altså, det er fordi reglen hedder jo lige nu, du skal være... Så længe du bare er en millimeter foran, så er det lige meget. Så hvor før i tiden var det jo, at du skulle være fri af modstanderen. Nej, siger Rode, det var ikke den vej. Det var noget af en kraftfuld hælder, der kom der. Jo tak, det er sådan noget, vi kan. I søgte løb ind i en anden ring. Ja, jeg tænker det samme. Det er sådan. Det er sådan noget, vi kan. Det er ikke shift, det her. Er det ikke? Nej, er det? Tror jeg, det var. Kører så, jeg kunne snyde. No. Det er shift simulator 2015. Ja, så skal man ikke score mål, jo. Så skal man lade mål. Vi scorer ikke særlig mange mål. Og så skal ens målmand hilse være man of the match. Ja, dårlig. Dårligere man of the match. Dårlig man of the match, så lader tre mål gå ind hver kamp og stikke med man of the match. Det er nice.
The Chief Banter is surreal. No, no, no. The what? The Chief Banter. Yes, I like banters. They are very cute in Star Wars. What? De der dyr, hvad fanden er de hedder? Det er banters, de hedder, de der dyr. Jeg mener dem sand people, der har nogen rundt på. Åh, ja, okay, ja. Yeah. Kom nu, man. Kom nu, mor. Pereira? Pereira, morera. Pereira, hvor finder man ud, så jeg snakker. Pereira. Pereira, Pereira, Pereira. Paraden op. Han er fandme god luftvælden, Martin, tror jeg, er hans størrelse. Det er nice. Ah, okay. Det er lidt optimistisk. Ja, det er så også lidt optimistisk, det der. Overraskende tæt på at lykkes. Oh! Satans! Ja, jeg ved godt, at du ikke vil have vandet. Kom nu. Ja, går op. Thank you. Jeg synes, det er fedt, at i år, man kan fortsætte at gøre det der, og man ikke bare lader... Du kunne også godt sidste år, men sandsynligheden for, at du kom til at lave en glidende i stedet for, eller bare flyve ind i modstanderen, var rimelig stor. Hvis jeg ved ikke, hvad trykker du på, når du gør det der? Jeg trykker på grund, altså skydeknap. Ja, men det er også noget... I 4-15, der var du godt, når du trykker firkant, for eksempel. Ja, okay. Jeg synes bare, man fløj over den over. Det gjorde du også, det skal skyde. Lad os se, den der. Det er lige præcis den rigtige måde at gøre det på. Ikke rigtigt, spørg lige målmanden ud. Tak. Det er sådan lidt en glueredning, det der skal kalde det. Nej, det var også ikke lige præcis, du ikke skulle. Hej, kom nu lang. Ja, det var så lige præcis den dårligste måde at prøve at tage bolden på. Nej, Martin Montoya, kom nu. No, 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 no. Jeg synes, det er fedt, man kan beskytte bolden så meget, som man kan i år. Ja. Jeg synes, det er nej, hvis den bolden var kommet igennem, så er den straffet. No, no, no. Jeg skulle lige sige noget ekstremt upassende der. Jeg ved, du er blevet meget sur. Godt, heller ikke. Ud af manden, stort mand, ud af manden. Det er så ikke ud, men det er en mand. Ref! Ikke dernede. Næ. Skandale, dommer. Lø. Dårligt, mand. Thank you. Kom nu. Og så væk med det lort. Det er offensivt, det der. Ej, det er bare væk ud, men det er bare til den kaste mig. Alt sammen del af min snedige plan. Det er sikkert. Det er jo sikkert, at alt sammen del af min plan. Alt hvad jeg laver en del af en plan. Så er det bare en rigtig plan, eller hvad? Det er den helt rigtige plan, synes jeg. Kå, er det en rigtig plan? Ja, det synes jeg. Kom så bare dig. Nu skal vi hugge. Høj, godt ad igen af musletter. Musletter, ikke muselærer. Er det ikke musen? Nej, der er ikke nogen muser. No mouse is allowed. No mice. No mice, rejse. No psycho mice, rejse. Montoya. Nå, okay. De lort er fucking bæsket der, mand. Lort er noob-mål. Det er noob-mål. Nej, noob-mål, det er finesse slangskud med heal-volley flæk. Nej, det er kongemål. Okay, tak. Ja, godt, det der Keita. Det var bare han, der gjorde det, jo. Åh. Oh. Satan! Det er så tæt på. Tæt på. So close, but yet so far. No. Åh. Oh. Riff! Oh. Du smadrer en af mine spillere fuldstændig, mand! Hvordan kan der ikke... Hvis der ikke... Dommer. Nu må du fandme til at vågne op, dommer. Dommer, nu må du... Man. Ej, du har en kontakt for helvede. Kæft, kæld. Det er sport. Er det sport, der? Er det ikke? Er det? Er det ikke bare kontaktsport, voldelig? En voldelig kontaktsport? No. Og at voksmænd kan få... Eller har en undskyldning for at smide andre voksmænd. No. Og så bliver de betalt for at skal gøre det også. Okay, interessant måde. Ej, nu holder jeg kraften op, mand! Det er så... Dilladaller, altså. Det er det eneste ord, jeg kan finde for dig lige nu, det er så meget træls, det er. Kom nu, Morata! Oh, den var clean på bolden, det der. Oh, man. Det lignede bare ikke. Snag! Det lignede bare ikke første gang, men første leg over. Yes. Tæt halvleg, synes jeg.
Det er der langt. Ja. Jeg skal gerne være noget. No. Hvem er det? Det er Wayne Routledge. Routledge, sorry. Ja, the man himself. One man. No job. Is that you? Nej, det er dig. No. Kom nu. Hold nu kæft, dommer! Kraftdæmme nej! Til en frispark på nakken? Ja, det skal jeg lige love for. Det er godt. Det var tæt på den glidende der. Okay, Bernard. Hvorfor skal han også stå der? Det skulle ikke være Bernard, der skulle stå der. Det skulle da være stormand på det. Det er ligesom i barbøren står med i bagenden af feltet, selvom man er højre bak, når jeg har et hjørne over i højre side. Nej, i barbøren højre bak. Ja, eller hvad? Højre wing bak. Du kan se, i barbøren løber lige her og hygger sig. Men det er den, så når jeg har et hjørne, så er der over i den anden side, hvor, hvad hedder han, Peter Krause, han har sagt, hvad fanden hedder han? Da fuck! Det er nok det mest interessante indlæg, jeg længere set. Tæt på mål. Sikre Anna. Spil jeg holder øjne, Fimin. Det var en kamp, der var der. Fedt med at spille initiativet, eller godt, eller? Ja, man kan godt spille der boxe bolden. Er det ikke, som man gør det? Tænker jeg, synes jeg ikke rigtigt. Nope. And that is why she always not in goal. In goal? Yes, she's not a goalkeeper. One down. Damn it, she lost. Kom nu, Keita. Nej, så er det pludselig out of nowhere. Væk, Bette Lort. Kom nu, drenge. Spider-i-babo, running alongside like Ibabo. Can he stop? Yes, he can't. Pass it in, like a fork. Shoot it, all the way to the corner. No. Jeg tror, hvad? Hvornår er du går til at shoot det til en corner? Det er det, der gjorde. Det blev reflekteret. Hvad? Det var en refleksion. Det er stadigvæk, det er lige stadig corner af den grund. Ne. Det kan du se. Jeg har ikke set dig. Jeg ser en kontra mulighed for mig. No. Skal jeg vælge til at have et kort igen? Fuck, det der det er en tøsede afslutning, mand. Morata kan ikke sparke en bold. Morata kan ikke sparke en bold. Sidder jeg sparer dig bare på. Sparer dig. Hvor fanden er min angreb henne, altså? Nu må I kraft dem til mig nok. Hvor tror man er i boksen? Det er fandme ikke nok. Kom nu, Sulic. Lulic? Ja, jeg er også ordentligt Lulic, ja. Sulic? Kom med nu, drenge. Morata, gå nu i de kamp der. Ikke det er det offensivt mål, manden. Ref! Der er ikke noget, jeg rører bolden først. Du ikke kom ref hele tiden. Må jeg ikke? Hvorfor må jeg ikke det? Hvad vil du gøre ved det? Jeg kan ved dig, jeg kommer til at... Står de spiller nede? No. Giver min arm i ansigtet sådan nede. Nej, Diego Costa. Ja, det kunne lige ligne dig. Ikke rigtigt. Giroud for helvede. Kan du lade være med at hoppe ind i alting og falde ned og stå dig selv? Eller sådan noget sko, eller hvad fanden er du laver? Hvorfor skulle du skrue på Montoya? Han har ikke gjort noget. Bedste formel ikke kører nogensinde, altså. Jeg må bare ikke lyve. Det gør jeg ikke. Fuck, man, der er mange på ham. Kom over, hvor skal du ikke skyde dig, når jeg beder dig om det? Det er sådan noget, gider han ikke. Det bruger han ikke sådan noget. Come on. Yes. The skills to run through the other players. Ah, men for helv... Hvorfor? Jeg skal ikke rode nu, jeg bliver sur. Jeg blev alt for... Jeg blev irritabel af det der. Det magter ikke mere nu. Ja. Skal jeg se.
hvad skal vi finde på? Ja, lad os tage ham ind. Vi så ikke, om jeg skal have bolden, for jeg pokker dig, mand. Jo, du vidste bare ikke. Gå. Ah, det er fandme også heldig, han lige får fat i bolden der. Morata! Hold kæft, hvor er det så homo! Morata! Fortsæt, så laver hjertet. Okay. Det er så ikke det, jeg beder om. Joho. Jeg beder dig om at shushe stadion, som vi lige ikke har sat mange på. Jeg synes, det er mærkeligt, fordi stadion ikke er fyldt ud. Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg forstår også, det er mærkeligt. Det er ikke større end dit. Det er ikke engang, fordi det er kæmpe stadion. Det er kun de der 68.000. Det er præcis. Det bliver ikke godt taget rundt. Og så den. Det skal han have. Ufortjent. Tja. Det er ufortjent. Det er ikke engang noget til diskussionen, altså. Så er du bare være mere klinisk, jo. Kæft, killing. Det er sport. Oh. Frispark, mand. Jeg tror, du skulle tage din fordel i stedet for. Er det frispark, sorry? Ja, det skulle jeg nok. I stedet for at prøve dig at tage skud videre. Tag den op i baghjørnet, havde han sagt. You know, up into corners. Okay. Og du så defensivt nu? Hvad? Står du defensivt nu, hvad skal jeg lige? Næh, jeg står stadig offensivt, som jeg har gjort hele tiden. Gør. Jeg står altid offensivt. Det gør jeg også. Det er bare fordi, at de vil stå sådan 5 mand tilbage bag. Tilbage i forsvaret og sådan noget. Jeg synes nok, du har været træls gennem længere periode, skal du se. Ah! Kom nu, Ferrari. Ferrari, Ferrari. Ferrari, Ferrari. Hvorfor vinkede dommeren? Hvad hedder det? Offside, tror jeg. Okay. Godt touch, er vi bare. Get wrecked! Jeg kommer til at gå ind på den fan, der får den vold i ansigtet. Han blev slagtet på det groveste. Han er træls gennem længere periode, jo. Ja, det kan jeg da se. Det er, hvad der sker. Det var så dårlig afdeling, der. Åh, det kan også spille det der. Nej, Morata, skal du kaste ned i for pokker? Skal du kaste ned i en afslutning der? Kom nu. Åh, Morata. Ah, kom igen. Nej. Åh, det er godt det der. Kæft, hvor er det ufortjent, det der. Det er så fucking 100% ufortjent, det der, det er. Det er fucking ufortjent, det der sagt. Det er så meget ikke fortjent, det er ikke. Like hvis I ikke synes, det er fortjent. Like hvis I ikke synes, det er fortjent. Snak godt om, man. Dislike hvis I synes, det var fortjent. Ej, det er sådan, at det er like, hvis det er fortjent. Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, det er sgu ikke. Ja, fortjent, jeg skulle have vundet. Nej, fortjent, jeg er vandt. Det er ingen måde fortjent, det altså. Jeg ved ikke, altså, jeg er klinisk med afslutninger. Altså, jeg vil også begynde at stangskud, hvis der er. Anyway, lad os have en diskussion. Offscreen. Nej. Det er så meget ikke fortjent, det der, det er ikke. Det er så bare klinisk i en afslutning, altså. Altså, jeg kan også spille en stangskud, hvis jeg skal gøre det i vores kamp. No, så skal jeg nok også masser af skud på mål. Det er 100 på. No. Ufortjent, det er sagt. Det er ikke rigtigt. Jeg håber. Men ja. Lad os rundt ned, og så... Ufortjent. Men, hvad? Ufortjent. Nej. Jo. Så siger vi det. Det er anyway, jeg håber, at I kunne lide de tre videoer her, og så No. Så ses vi vel. Ufortjent. Snart igen. No.